die Schäfer kommen nicht mehr hin. Okay, jeg beder Nitten om at løbe. Og så går vi på mål. Du må lige vælge, hvilket køretøj, der skal frigive sig. Ja, og jeg får at vide, at det er en sort og en rød Elegy, som skulle være beslaglagt. Skift. 64-16, skift. Kom, skift. Jamen, der beder jeg Nitten om at løbe. Og så må du meget gerne være klar på, at han ikke skyder. Vi står lige på væggen om bag ham. Nitten, fik du den også? Jeg beder dig om at løbe lige om lidt. Jamen, det er modtaget. Nitten, løb. Politiet, hænderne op over hovedet. Hænderne op over hovedet, kammerat. Hænderne op over hovedet. Hænder! Hænder, kammerat! We had a fucking deal. Yeah, we had a deal. Get your hands up. Sit down. On your knees, buddy. Nitten, håndjern på. Så meget. Jordan, du sørger lige for at få kistet.